Sofia. Det er Sofia. Altså, det kan jeg godt fortrænge lidt træning efter træning. Men så kommer det, og jeg gør det, når vi laver show. Helt distræt, altså. Hun tænker på alle mulige andre ting. Ja, fuldstændig. Og man er altid sådan lige lidt nervøs, når hun sådan... Lige inden man skal på. Ja. Hun har rigtig meget ved siden af. Ja. Oh, det er en lang træning og sådan noget, men... Når vi så kommer ind og laver show, så giver jeg den og sådan noget, så kan jeg godt så fokuseret med nogle gange her, så det trækker ud i så lang tid og sådan noget, så glemmer jeg det. Men hun har en god røv. Jeg stod engang lige bag ved den, da hun poppede den, der blev jeg glad. Det blev mus. Ja. Spilling drinks on my settee. Simone, kan du lige lave en koreografi? Det er bare... Simone, kan du lige lave en numsestykke her? Vi skal gøre numsestykke. Vi skal lave noget til med 12, Simone. Kan du lige... Jo, vi laver lige noget, hvor vi ligger ned på jorden. Tit, Missy, det kan godt være, at det er sådan en... Ej, jeg synes, den her formation, den fungerer rigtig, rigtig godt. Men det er mere for, at hun sig selv ikke kan komme på. Rina er virkelig, altså Rina, hun kan ting, som jeg ikke tør at drømme om. Rina. Patricia. Og Rina. Og Rina. Rina, hun er vild. Rina er lok. Hun kan nogle, hun har nogle skills, som... Som jeg gerne vil lære noget af i hvert fald. Rina. Det er Rina. Rina og Patricia, ikke? Ja. Hold nu kæft, jeg tror, hun er vild i sengen, hvis jeg skal være helt ærlig. Ja, det har jeg ikke noget med at gøre, det du sagde. De splitspring og ben og ben op. Og den anden vej. Ja. Nu kom. Skal det lave din smålighed? Jo, pop nu. Skal bare lige op. Hvad kan I se? Rina, hun slår. Ja, det er sammen. If this feeling flows both ways, was sort of hoping that you'd stay. Hvem der glæder sig mest? Ja. Synes jeg mest på. Ej, jeg går rigtig meget op i det. Nej, jeg går op i det. Hvem er sådan her? Ej, det er Messi. Messi. Ej, hun drømmer faktisk. Hun drømmer om showsene. Helt klart hende, der er helt... Ja, det kan man godt se, hvis man ser Instagram. Det skal enten næsten være Messi eller Cecilie. Ja, nok en af de to. Ja. De er meget happy omkring det. Vi andre bliver tvunget på banen. På arbejde, så har hun normalt tøj på, men lige så snart hun får fri, altså så tager hun tøjet på, pongponger, altså i bus og på cykel, og hun er ligeglad med, om det er minusgrader. Hun, fuldstændig. Den miniskirt, den skal bare luftes, du. Den er faktisk altid, også hver gang vi er i byen, så har hun pongponger med i tasken. Hun er meget glad for at være cheerleader. Ja. Ja. Det vil vi hygge mere til træning. Vi hygger også meget mere. Og, vi går lige med at holde op. Der kan du bare se, it's all love. I dit læst. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.